Jeg synes, det var du morder den her gang. Nej, jeg er bystander. Jeg hedder Google. Og jeg er pink. Oh, jeg hørte noget, der sagde... Ja, det hørte jeg også. Der er nogen, der skyder. Fuck nu, det er lys, mand. Oh, oh, oh. Er det ham med det store hoved? Det er ikke, han hedder shitbag. Oh, oh. Hey! Godt shitbag, ja. Jeg er bystander igen. Yay. Jeg hedder... Look! Og jeg hedder Black Guy. Kasper, hvad hedder du? Det er Dad, det er lysåret. Pat? Black? Black. Nej, Dad. Det er forvirret. Åh, oh, der er allerede en, der er døde. Jeg gætter på, Kasper, at det er dig, der er mørder. Åh, oh, der er en mere, der er død. Jeg skal jo get some pizza. Oh. Det er Link. Ja, det er Link. I think his name is Dog. He tried to stab me. Har du gøben? What? We need the gun! We need the gun! I have the gun. Who is the person? Son of a bitch is hiding. Don't call me a son of a bitch. Oh, han kommer hen mod mig. Nej, han er heroppe, han er heroppe. I don't know you, I think I'm in love with you. Da, han er her, fuck! Hvor er du henne, baby? Nede i midten. Fuck. You're not the one. Shoot him, for fuck's sake! Sådan, man. GG! Woohoo, baby! Fuck, hvor godt. Teamwork. Jeg er en bystander, men jeg har et weapon. Jeg hedder Satan. Er det dig, der hedder Mom? Hvorfor har du kniv? Hvad? Hvorfor har du kniv? Jeg har ikke kniv. Du knifede mig. Nå. Jeg vidste ikke, du havde mask på. Steffen. Hvorfor sagde du, at du havde en pistol? Ja, det er sgu da for at aflede. Jeg troede, jeg kunne føle mig tryg ved dig så. Det kan du ikke. Det kan man aldrig. Nej. Nå, det er bare snu... Wait a minute. Wait a minute. Åh, oh, kom så. Åh, oh, nej! Jeg står bare og kigger. Kom nu! God dang it, der er mange mere. Det var da vildt. Og jeg har aldrig prøvet at dræbe alle sammen som mørder endnu, Kasper. Har du ikke noget? Nej, jeg har ikke. Kom nu! Nej. Nu dør du. Nej! Nej! Så løber han. Det skal ikke nyde noget af, det her. Jeg ved ikke, skal jeg bare løbe ned? Nå, så dør jeg jo for helvede. Der er 5 endnu, Steffen, så... For helvede, står de alle sammen dernede i hjørnet? Ja. Nej! Yeah! GG, man. It's dead, man. Spot on. Jeg fik 5 af mange. Team Deathmatch. Har du weapon, Kasper? Jeg har kniv. Hvad med dig? Jeg har weapon. Oh, for satan, det kom bagfra, det der. Du død? Ja. Der var en, der stabbede mig i ryggen. Stab. Hvad hedder du? That guy. Når du står deroppe, hvordan du kom derop? Shit! Yeah. Shit! Åh, oh, når runden er startet. Hello, welcome to this server! Ah, fucking hell! I died. Hvor døde du henne? Nå, det er en af dem der. Oh shit. Gotta go. Jeg så, der er en, der er mere, der er døde. This is not good. Murder. Where? Show yourself. How about that? Catch me outside. Ja! Nå, oh, så kommer han bagfra igen. Fuck, jeg fik et chok. I'm dead. Nej, man. Det må ikke ske. Pas nu på. Skyd ham. Prøv at tænke på, hvor dejligt det er at kunne engelsk, Steffen. Ja. I forhold til alle dem, der snakker engelsk, de kan ikke dansk. Mm. Så vi kan snakke deres sprog, men de kan ikke snakke vores. Ja, nemlig. Vodka. Dang, girl. Vodka. Jeg hedder Whiskey. Indian man, I'm no Indian. Hvad hedder du, Kasper? Jeg hedder White Person. White Person. That's racist. I'm not black, I'm opposite. Wow. Uh-oh. Clown. Nej. Hvordan fanden kommer de op på den lamp derovre? Hey Jesus, how did you get on that lamp? Hello.
Hello. Hello. Hvad fanden, der er sgu da ingen, der har myrdet nogen endnu, er der? Nej. Jo, jeg har bare smidt kniven væk. Og ligger en død hernede på gulvet. Whiskey er død. Uh-oh. That's a nice knife, Weep. Weep? Cute knife, Weep. Jesus, do you wanna see my knife? So then we can wait till the round when I'm better. Chromosome X-Files. Nej, man, jeg har lige samlet 5 af de der ting. Hahaha, det var ham Weep, der morderen. Og jeg har lige samlet 5 ting. Så jeg fik en gøb. Kasper, jeg er black guy. Jeg er feminist. Oh, der var du, Kasper. Og du? Nej. Der fløj dit ansigt. Dit ansigt fløj... Nå, der er du. Dit ansigt fløj op ad trappen. Mit ansigt gør så, det passer det. Nej, Kasper! You son of a bitch! Det knipper dit lige. White person is the murderer. No! I think it's the boy with the big head. I saw his knife before. Trap! Trap! You are the murderer, Trap! Kom her, krop! Oh, jeg er en fræk dreng! Jeg er en fræk dreng! Kom her, man. Booty! Give me that booty! I had to let you go, man. I had to kill you. I had to let you go, man. Because you are a fucking pussy. Woah, du kan lige få alle på en række! Og så lægger det. Nå. Ja! Bystander igen. Lad nu være. Jeg vil gerne være murderer. Du har lige været murderer. Nej, det skulle da 7 runder siden eller sådan noget. Can the murderer please stand up? Please stand up. Der er en slange i min numsestøvle. Booty hole. Back I killed the murderer. Oi. Det var en hurtig runde. Jeg bystander igen. I'm gonna kill someone. Jeg har fået en appelsin. Ej, jeg smadrer den. Pas på de der bananer derinde, fordi at hver gang der man tager de bananer, så bliver man murdered. Det er i hvert fald my experience. Nu tager jeg bare en appelsin. Okay. Jeg render bare rundt og prøver på at samle de der lorte ting. Nej! Nej! Det er fucking lækker. OP murderer. All bystanders get a gun, but the murderer gets an RPG. Ja, det der, det er så fedt sjovt. I love it. Nu skal jeg så have den murder der. Jeg tror, det er hunden, Kasper. Det er duk, det er duk, det er duk. Det er duk. Han skal have så mange på en gang. Nej, jeg gjorde det samme, Kasper. Jeg skød en, og så er der en, der skød mig i stedet for. Ja, jeg skød også en. Jeg er tilbage igen nu. Der er bare ingen, der er AFK. Nej, der er der kniv. Der er kniv i stedet for. For fuck's sake, man. Oh, lige sidste sekund. En dør lukket. Bystander. Bystander is boring. I wanna be the murderer. I'm gonna pick up some bananas. Leave the bananas alone because that's dangerous. Banana. Bananas! Bananas! Du har taget dem! Ha! Tak fordi du gad at åbne døren for mig. Og der er også bananas her. Bananas? Oh, ja. We are the banana IPMS. Banana guys. Giv dem til Dog. Dog han får alting. Let's see me banana. Let's see me nene. Ej, så træder han på min pump. No! My bananas! Be kind with the bananas! Put dem i ilden. Ja, okay. Det var det, jeg sagde. Murderen fik, fik mig lige ind. Han kom løbende lige ud i midten. Er du død? Nej, der jeg overlever. Fuck. Jeg stod lige her med de der bananas. Er det dig, der hedder You? Nej, jeg hedder Weep. Du lige stod og legede med bananer med mig. Ja, men jeg lagde ikke mærke til, hvad du hed. Hvordan vidste du så, det var mig? Fordi du havde det der ansigt. Nå ja, jeg har ikke ret mange loot i den bane her. Hvem nå, okay. Jeg vil være mørder nu! Jeg tror så det er ham der med det store hoved igen, fordi at jeg synes, der stod knife over ham. Det kan nemt være. Så er flere end lige har haft den hævn frem. Ja. Oh nej. I think it's the guy with the big head. White person, move your ass. Oh fucking hell. Uh-oh.
Er det dig, Kasper? Hej. Hvor er du henne? Hvad hedder du? Jeg stod lige ovenpå. Jeg så lige, at du hoppede ned. Hvad du laver, Kasper? Ingenting. Hvor er du? Åh, jeg hørte et eller andet, der sagde... Åh, nej. Illuminati. Åh, nej. Jeg har ikke nogen kniv. Og det har du forhåbentlig ikke. Nej, jeg mener gøb. Godt, du lige rettede mig. Pepe, okay. Ham stoler jeg på. Doing something? Watch out! Hvem er morderen? Det er Illuminati, var det ikke det, de sagde? Jamen, jeg tror, jeg bliver jagtet. Jeg kunne bare lige se, at der kom en, der løb rundt om et hjørne efter mig. Åh, så begyndte jeg bare at løbe som. Åh, han kommer lige der. Han gør det lige bag ved os. Nej! Where the fuck is the goop? Where the fuck? Fuck, ja, han fyrer. Nej! Bystander igen. Igen. Nej, det er ham. God, fuck, så løber jeg lige ud i ham. Fucking igen. Ja. Nu er det min tur. Vote for Ubuntu Help Guide to be the murderer next round. It's a pink zombie. He's dead now. Fucking doggy. Hvorfor er det altid dem?